Hej, jeg hedder Denise og arbejder i kundeservice hos nemlig.com. Vi vil gerne gøre noget ekstra for dig, der handler ofte hos os. Derfor introducerer vi nu et nyt VIP-koncept med unikke fordele. Som VIP-kunde får du reserverede leveringstider, billigere fragtpriser, eksklusiv adgang til gratisgaver og kundeservice hotline. Det eneste, du skal gøre for at blive VIP-kunde, er at få leveret varer minimum 9 gange på 12 uger og være tilmeldt ind i vores nyhedsbrev. Din VIP-status kan ændre sig. Nu skal jeg vise dig, hvordan du kan tjekke den. Når du har opnået VIP-status, kan du følge med i din status i toppen og i bunden af de mails, du modtager fra os. Her vil det fremgå, hvor mange ordre du har fået leveret i løbet af de sidste 12 uger. Hvis du trykker på Læs mere her, kan du se en detaljeret oversigt over dine leveringer, samt læse mere om fordelene som VIP-kunde. Derudover kan du se alle dine leveringer under ordrehistorik på mit nemlig. Så nemt er det at tjekke din VIP-status, og er du det mindste i tvivl, er du altid velkommen til at ringe til mig. Nemlig.com.